svært for modstanderne at vide, hvad gør de? Det er selvfølgelig nogle mener, der skal det. Superliga, så ved man jo også godt, at Nicolaj Wallis ikke nødvendigvis er en spiller, der skal have mest plads og front mod mål. Får den netop her, Nicolaj Wallis. Japanske Suzuki. Sin første start, japaneren her fra Brøndby. Kan også blive Evian med venstrebenet, men Suzuki har lagt bolden, så plejer han at sparke. Det gør han også. Frederik Emil Andersen. Det er øvelse, når de først står 10 mand nede bagved. Det er en god bold frem af banen, det der. Op mod Svartau, og så godt målmandsspil. Nej, det var det så ikke. Og der, 1-0. Det var godt kommet ud af HK-keeper Okra, men til gengæld var afviklingen af clearingen helt katastrofal. 19 minutter spillet, og Brøndby foran med 1-0 målscorer Yuichi Suzuki. Langt udefra, men der var så heller ikke nogen keeper. Nej, lige så godt kom det ud. Det var en lige så dårlig clearing, var det vel også, kan man roligt sige. Og Suzuki får vej ind i det lidt mere. Ja, man sad lidt med følelsen af, at nu er de kommet over det værste pres. Men, så vil jeg lave en mere. Det første Brøndby-mål for japanske Yuichi Suzuki. Det skal vi ikke glemme. Får måske et mere. Det her er en god redning, og så er der til gengæld Oscar Svartau. Nu går det stærkt. Spiller hurtigt. Så er Svartau med hele afleveringen faktisk. Og så igen ind og følge op efter Suzukis afslutning. Og fine detaljer. Stille og roligt. Så ser vi lige igen. Prøv at se den der. Der, Svartau lægger den lige af med hælen til Suzuki. Og så ind og følge op selv. Ind og følge op med det samme. Ikke stå og nyde det. Den fine aflevering ind og være med det samme. Divkovic og Wallis, der i området lynhurtigt sat i gang. Sat turbund på. Suzuki. Det er Rasmus Lauritsen med frem. Der er ikke meget pres fra HK. Så sidder man lidt med følelsen om, at så... Der er et godt skift fra Suzuki. Så er der masser af plads til Nicolaj Wallis. Divkovic kommer ud. Suzuki, en god berøring. Øj! Der er det et godt målmandsspil af Okra i den her situation, men nyd lige den der første berøring fra Yuichi Suzuki. Vi snakkede lige om. Ja, vi havde lige været inde på den første berøring. Den viste lige her, hvordan det skulle laves. Også en fræk aflevering ydersiden fra Nicolaj Wallis. Men se lige den der første berøring ind imellem to folk. Ingen tvivl om, at så kommer man bare til at løbe modstanderen over, hvis det var sådan, det var. Ja, det så kostede en fængselsdom, så skulle man få fat i den igen. Divkovic, det må vi huske at nævne, men også nogle clearinger, der i den grad kom til at koste for det her HK-mandskab, og Brøndby altså foran med 2-0 i anden runde, og var der for længe spilletid til, før HK kvalificerede sig til den her tredje runde. Wallis stadigvæk på banen. Den østrigske målmand Patrick Prinz. Divkovic, Suzuki og Wallis over i venstre side. Hurtigt under pres og vant til modstanderne over en på samme måde, som Brøndby-spillerne er i dag. Japanske Suzuki, der var meget involveret i store dele af første halvleg. Han har spillet for det danske landshold, han har spillet i, jeg skal da have, de sidste 13 minutter mod HK i den danske rundbane. Og en god startdebut til Suzuki, første gang han starter ind med scoring. Og så kan vi også lige få